tog jeg et gavekort på 60 millioner stykker svovl, og jeg var bare i den syvende himmel. Totalt glad. Også fordi, altså for det første, det er dejligt at få gaver, og for det andet, jeg står midt i en svovlfondue og siger, har vi mere kulør? Det havde vi så, men svovl var vi næsten nødt tør for. Så lykkelig var jeg. Men jeg tænkte egentlig, hvem er det, der sender mig det her? Hvorfor er det, jeg får det? Og så fik jeg fat i Dorm og Mette Weide fra Sporløs. Og så sagde jeg, thumbs up, kan I lige finde ham der? Og så slog de op i de gule sider, og så fik vi fat i ham. Og det er dig. Velkommen til Mario Ravanda. Tak. Det er dig, der har sendt mig al den svovl. Ja, det er det. Og for det første, hvordan har du råd til det? Er du totalt rig, eller hvordan? Det kan man vist roligt sige ja til. Yes, sir. Ja, okay. Det er da fedt. Og tak for det så. Hvordan er du blevet så rig? Da jeg var 18, tog jeg patent på ild. Og det skulle senere vise sig at blive en meget indbringende forretning. Du var altså klar over helt fra, at du var ung, at sådan noget som ild, det kunne godt gå hen og blive i fremtiden, og den ville du satse på? Jeg vil sige, at de første par år var svære. Det gik lidt tid med at få folk til at vende sig til at bruge ild. Og derefter brugte vi en lang række midler til produktudvikling af ild. Okay. Fra den lille flamme, som du kender den fra lighteren, til lidt større flammer, som fra krigen i Kuwait. Ja. Men det siger, at hver gang jeg tænder testik, så skal jeg faktisk betale penge til dig. Ja, er det, du har gang i? Det er mig, der har patent på det, så ja. Det løber op, og du kan godt se bare alene, hvad jeg får ind på biomaler. Du fætter TikTok der. Ved du hvad, den køber jeg fandme ikke, du. Så du ikke, det er lidt unfair over for os andre? Skal jeg betale hver gang, man bare skal have varmet sine hænder eller et eller andet? Hvad fanden, så kunne jeg jo bare tage patent på kogt vand. Der er du lidt for sent ude, kammerat. Det har jeg allerede. Ej, nu må du fandme. Hvad fanden er det for noget? Så kan vi andre mennesker sgu da. Vi kan ikke tage på spejderlejr, tænder til bål og få en kop kakao, uden at stå i kæmpe gæld til dig. Det er da en menneskeret at drikke varme ting. Det kan du fandme ikke. Så længe man betaler. Nej, det er pisseuretfærdigt. Hvad med folk, fattige minearbejdere og alle mulige steder? De går rundt i mørke på grund af dig. Nej, det synes jeg, mand. Så kan jeg tage patent på lyset. Det har jeg allerede. Det kan du sgu da ikke, mand. Så kom, hvis jeg betaler penge lige nu. Ja, det her løber op. Nej, det gider jeg slet ikke, det der. Så vi kan godt slukke hele lortet. Jeg gider ikke betale penge til ham der. Jeg gider ikke, fordi du sidder og tigger herinde. Det er pisseirriterende. Få dem belyset. Ned med lyset. Jeg vil ikke betale penge til ham. Jeg gider ikke det der. Og du prøver at se, hvordan det er, at der ikke er nogen penge pludselig, ligesom os andre. Ikke? Farvel, kammerat. Så kan du se, hvordan det er. Nu vil jeg sidde her i sådan en lille luftlomme, uden at trække vejret, uden at drikke noget i mørke. Det kan du ikke. Jo, jeg kan. Jeg har også patent på lommer. Ej! Ej! Ej!